Nej, det her er et townspil. Jeg har loadet et spil, jeg har været i gang med et stykke tid. For at have et eller andet at vise. Jeg vil bygge et, noget med nogle hvide tårne her. Man kan se markerne i baggrunden. Og man kan se noget af en sø heroppe til højre. I det her kort har jeg eksperimenteret lidt med dels en græsterrasse på taget, som der falder godt sammen med de sten, jeg har valgt. Jeg har prøvet at have et normalt firkantet hjørne her, et afrundet hjørne ind mod centrum, og et diagonalt hjørne i de hjørner, der vender væk fra centrum. Jeg har en bue ovenover mine døråbninger. Jeg har fået sat vinduer i de fleste steder. Jeg er selvfølgelig langt fra færdig. Man bliver aldrig færdig med noget som helst. Det er god. Jeg har ikke en græsterrasse, men nogle tilsvarende ting hernede, for at prøve med en afrunding fra den anden side af. Det kan måske bedre ses herovre. De to største bygninger er primært fyldt med beboelser. De lavere bygninger, som ikke er kommet så langt nu, er henholdsvis hospital og et køkken, et marked, der senere skal udvides og flyttes et andet sted hen, et forge, et carpentry, masonry, et køkken og en spisestue. Og nu håber jeg, at den her test af mit software har virket den her gang, og det har optaget min mikrofon med, og det har optaget og så videre, så videre, så videre. Og jeps, vi ses.